Godmorgen. Er det kun jer to i skole i dag? Ja, der er sygdom i skolen i dag. Nå, okay. Nu har I 10 minutter til at gøre jeres projekt færdigt. Man kan så ikke lige gå ud, fordi vi vil gerne lige øve det alene. Ja, jeg skulle alligevel også op på kontoret og hente en kop kaffe, så... Du kan få dem der, og så tager jeg dem her. Okay, super. Starter du, eller så tager jeg. Det kan jeg godt. Okay. Hvad er negativt tal? A. Tal under. B. Tal over. Tal under. Jeps. Okay, hvad er linjen? A, B eller C? C. Rigtigt. Hvad hedder den vandrette linje i koordinatsystem? A. Y. B. X. Eller C. Z. B. Hvad er halvlinjen? A, B eller C? B. Rigtigt. Så er vi færdige. Ja. Her. Nå, er I færdige? Ja. Kunne du ikke have kaffe? Men der var ikke mere. Jeg ved hvad, vi fremlægger bare i morgen, fordi de andre ikke er. I holder bare fri resten af dagen. Nu har vi jo lagt så meget på det. Men vi er fri. Og I skal lige sådan lidt deroppe, inden I går hjem.